gevinsten ved at indføre robotter og automation generelt, det er jo at få bagerne væk fra det tunge arbejde og forbedre arbejdsmiljøet, og så også få en ensartet kvalitet, som automation typisk kan give. Vi står her ved Koberg i paletteringsområdet for vores hvedebrød, hvor vi pakker pølsebrød, burgerboller og sandwiches. Automatiseringsgraden her på Koberg er anslået til omkring 50-60%. Vi har stadigvæk mange steder, hvor vi kan indsætte robotter og yderligere automatisere vores anlæg. Når du skal automatisere, så skal du være skarp på, hvad det er, du vil automatisere. Fordi altså kan du ikke gå ud til en leverandør og sige, at jeg skal have et eller andet, der kan erstatte noget. Man skal være skarp på, hvad det er, man ønsker. Og så have et samarbejde med en leverandør, der måske også kan komme med nogle gode input til, måske gøre det helt anderledes i forhold til, hvad man har tænkt sig. Noget af det vigtigste er jo, at du skal have medarbejderinddragelse. Både så operatøren, der skal betjene robotten, men også vedligeholdelsesafdelingen kan servicere den, hvis de skulle gå hen og få en fejl. Grunden til, at vi automatiserer, det er jo for at aflaste vores personale og også gøre arbejdspladsen mere attraktiv for teknikere blandt andet også, fordi vi ser jo ind i ressourceudfordringen i samfundet her. Jeg hedder Peter Dam Krag. Jeg er seniorprojektleder her ved Koberg i Bolderslev.